dit vækkeur og læg det i en spand. Kom så vanligt til uret siger stop. Gem din gamle pen, for hvad skal du med den? Jeg siger, hvad du skal skrive op. Må jeg høre igen, kom så! Ferie, ferie, ferie. Tak du er, du bliver syng en glad melodi. Så fedt, kom igen! Springe over grøft og fiske i en å. Det er noget, vi alle kan lide. Ud at gå på græs og køre på et læs. Når du til at synges. Må jeg så høre alle pigerne nu? Kom så! Tak du er, du har fri at synge en glad melodi. Op mod solen ligger vi. Den skal stige til ferien er forbi. Kig jer nu omkring. Der er så mange ting, som vi gerne skulle nå at kunne se. Hvilke mange sjov i mark og eng og skov. For med skole og lektier er det sket. Må jeg høre? Ferie, ferie, ferie. Tak du er, du har fri at synge en glad melodi. Op mod solen er vi. Den skal synge, så ferien er forbi. Håber vi. Nej, hvor var I god! Tusind tak, det var I rigtig dygtige til. Og så vil jeg bare ønske jer en rigtig god sommerferie. Pas nu godt på jer selv og hinanden. Og nu tæller vi ned til det store feriedrag. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,